Hej. Vi skal i gang med at lave den der Q&A nu, og det er mega fedt, fordi jeg sendte så mega mange spørgsmål, så det glæder vi os rigtig meget til. Lad os bare gå i gang. Lad os bare gå i gang med det. Hvem kan lave flest baglerne af i træk? Vil ikke bare med at prøve? Jo, lad os lave en konkurrence. Hvad er jeres yndlingsemoji? Altså min, den er nok den der kys, men min, den er nok det der røde hjerte. Ja. Hvordan er det at være med i Flying Super Kids? Mega fedt. Altså kort sagt, mega fedt. Det er fedt. Ja. Godt fællesskab, masser af rejser. Det er vi glade for. Så er det vores tur til at svare. Ja. Det er Signe, der er boss. Og så er det, jeg hjælper. Og du er næstkommanderende. Ja, nemlig næstkommanderende. Det gider jeg godt at være. Var det ikke svært i starten at lave 100 armbøjninger? Jeg er virkelig dårlig til at lave armbøjninger, så jeg kan stadigvæk ikke. Skal vi se en demo? Nej. Jo, demo. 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 Kom så. Åh, det var hårdt, hva'? Ja, jeg er virkelig dårlig til at lave armbøjninger. Men det vigtige ved det er, at Signe er i gang med at øve sig. Ja. Ikke? Og så bliver man bedre. Ja. Og du er meget bedre, end da du startede. Ja. Ja. Hvad er det fedeste land, I har været henne? Jamen, mit det nok enten Thailand, jeg vil sige, det var Thailand, fordi det var en helt anden kultur. Og det var sgu fedt at prøve noget nyt. Det var helt nyt i forhold til, hvad jeg prøvede. Ja, min er nok Dubai. Det var en af de første helt store ture, jeg var med på, hvor vi var afsted i 14 dage. Så det var også en mega fed tur. Går folk i Flying Super Kids i skole, eller er det bare fuldtid det, I laver? Vi går i skole. Det gør vi. Lige så meget, som I andre gør. Hvad spiser I mest, når I er på tur? Jamen, det er forskelligt. Det er meget sådan noget hjemmelavet mad. En gang imellem, så tager vi måske et sted og spiser. Lasagne. Jeg vil sige, det er lasagne. Ja. I hvert fald på Norge-turene. Der er meget lasagne, der er. Scorer man mange damer, når man er med i Flying Super Kids? ja, det gør man. Man scorer helt vildt mange damer. Det kan jeg love jer for. Ja, det ved jeg sgu ikke helt. Hvad er jeres yndlingsdyr? Det er nok en abe, fordi det minder meget om mig, og de er søde. Det må jo nok være en blåhval med mig. Så, det er jo et meget sødt dyr, vil jeg sige. Så det er jo nok, ja, det er nok en blåhval. Undskyld, men det var fandme sjovt, det der. Nå, hvad kan I bedst lide ved hinanden? Nora, jeg synes, du er en dejlig dreng. Hvad kan I ud over at lave gymnastik? Sport, cirka? Jeg spiller guitar. Rigtig glad for at spille guitar. Jeg surfer. Jeg elsker at kitesurfe og gør det ofte. Er der nogen af jer, der har kærester? Jeg har en kæreste og har haft det i nogle år nu, men det er ikke en forhold, fordi vi her på holdet ikke må være kærester sammen, fordi det kan gå ud over motivationen, og hvis der er nogen, der bliver ked af det, at der så er nogen, der foretrækker at sammen med andre. Hvad er jeres livret? Morgenmad, og specielt skolemorgenmad, sådan noget som Cheerios og cornflakes og sådan noget. Elsker det, kunne leve af det, spiser det 24/7. Min livret, det er en bøf sandwich med masser af sovs og et spejlæg i midten. Det var også bare godt. Mega godt. Ja. Er der nogen søskende på holdet? Ja. Ja, også vi er søskende. Yes, storebror, lillebror. Højest, lavest. Hvem er jeres bedste ven fra holdet? Jamen, vi er jo... Vi er alle sammen venner. En stor familie, hvor vi er alle sammen... Fantastisk fællesskab. Vi elsker alle sammen hinanden jo. Ja. Hvor meget styrketræning skal man lave derhjemme? Rigtig meget. Men grunden til, at vi laver styrketræning, det er simpelthen fordi, at det er skadesforebyggende, så vi ikke kommer til at slå os, når vi laver en masse spring og sådan noget. Hvordan kan man komme på holdet, og hvad skal man kunne? Hvad er kravene?
man skal være en god ven. Og kunne charme lidt. Og smile. Nå, men så skal man også kunne lave noget gymnastik. Ja. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der har lagt mærke til, men det er faktisk noget af det, vi gør lidt. Hvor mange shows laver I om året, både i udlandet og herhjemme? Det er cirka 70, men det svinger lidt. Ja. Nogle gange lidt flere, nogle gange færre. Hvordan skriver I jeres sange til showet? Nej, hvor et godt spørgsmål. Ja, altså det er jo dig, Lars og Svend, som står for den. Det er faktisk kun mig. Ja. Ja, og så nogle gange, så hjælper min hustru med at skrive sange. Det er hun rigtig god til. Og så skriver vi sange, og så sidder vi. Vi har et studie på gymnastikgården der, hvor vi træner. Og så indspiller vi sangene der og laver nye sange. Og så finder vi bare på noget. Det er vildt sjovt. Har I jeres egne trøjer? Det er nogle, vi får sponsoreret af vores sponsor. Og lige nu er vores sponsor Name It. Og de giver os et rigtig super lækkert tøj og sådan noget. Det er vildt dejligt at have på. Ja. Kommer sangene ud på engelsk, eventuelt på Spotify? Ej, hvor er det dumt. Det har vi aldrig tænkt på, at vi skulle lægge de engelske sange ud på Spotify. Så det gør vi bare. Færdig. Hvor mange gange har vi optrådt på tv? Vi sådan. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke godt. Jeg kan heller ikke tælle det, fordi vi har været med i rigtig mange tv-shows tidligere. Og så har vi også nogle egne udsendelser, som har været på TV2. Og på TV2 har vi lavet 12 udsendelser. Ja. Hvem er den højeste på holdet, og hvem er den laveste? Jeg tror, det er Esker, der er den højeste. Ja, det tror jeg også. Er den laveste? Er det ikke Charlene? Jo. Ej, jeg tror, det er Signe. Ja. Ser YouTube, når I har pause? Ja. Ja, det gør vi faktisk. Meget. Hvem går mest på toilet? Altså, det er lidt forskelligt. Så jeg ved det ikke. Altså, hvis det er os to, så os begge to. Vi går bare sammen på toilet. Det gør vi. Hvad er det bedste og det værste ved at gå på holdet? Altså, der er det bedste, ikke noget dårligt. Det er nok, at det, vi kommer ud og rejser sådan nogle ting. Og vi og man får nogle gode venner. Ja. Hvem er den, som har været der længst? Det er nok Jens August. Ja, Jens August. Ja. Han har i hvert fald været der meget lang tid. Hvem er den sjoveste på holdet? Signe. Ja, Signe. Hun taler virkelig meget. Og så har hun bare mega mange jokes. Og så synger hun hele tiden sådan en underlig sang. Hvor gammel skal man være for at komme med i Flank Super Kids? Og hvem er den yngste og ældste? Altså, den ældste, det er nok Jens August. Ja, og han er, hvad er han? 21? 22? Jeg ved det ikke. Og den yngste, er det ikke Signe? Jo, hun er 8. Ja. Og det er lidt lige meget med aldersgrænsen, tror jeg. Jeg tror bare, det er, hvis man er meget dygtig, og hvis man er god til det, man kan, så. Ja. Hvor mange børn er der på holdet? Sådan i 50'erne, jeg tror 55. Ja. Og det var faktisk alle spørgsmålene. Tak fordi I så med. Det har været skønt. Prøv lige at høre, hvis I kan lide det, vi laver, så er det med at gå ned nu og trykke subscribe. Mm-hmm. Og det vil være fedt, hvis I skriver en kommentar. Og så kommer der en masse nye vlogs på et tidspunkt. Der kommer en næste fredag. Ja. Yeah.